5 seconds. Zoom til den her rampen. Copy that. Danmark skal igen i krig. Regeringen og Folketinget besluttede i dag, at missionen mod Islamisk Stat skal forstærkes. Nu skal Danmark også bombe i Syrien. Den bombe, du kaster, den er designet til at slå nogen ihjel. Og det er lidt ligesom noget, man skal tage med i sin sjælefred. Drengedrømmen om at blive jagerpilot er kun blevet til virkelighed for ganske få danskere. Det at styre et F-16-fly, det er helt fantastisk. Når først jeg gjorde det en gang, så er det solgt. Det er en ultimativ frihed. Igennem et år har vi fulgt piloterne, når de træner deres kampfærdigheder og vogter over det danske luftrum. Det er et voldsomt ansvar, men vi er klar til hvad som helst. I de sidste to årtier har de kastet bomber fra Danmark i verdenskrige. Vi er med, når de sætter kursen mod Syrien og Irak for at nedkæmpe Islamisk Stat. Og jeg bliver nødt til at affinde mig med, at jeg har liv på samvittigheden. Jeg kan selv risikere at dø det, jeg laver. Så for mig skal det være for Gud, konge og fædreland. Eller også skal det være for en bedre verden.